Optager dig. Altså nok, du må love mig, du har aldrig installeret her. Ja, så må du aldrig. Jeg må sige tak, for at det er gjort. Jeg må sige tak, for at det er gjort for mig. Okay. I siger bare til, når I er klar. Det er ikke tak. Det er godt. Nå, fordi. Ja, det er egentlig godsmærke. Spørger du? Det sørger det ikke. Husk, du skal ikke til mig. Du står lige det i kamera, mand. Du står lige det i kamera. Når jeg spiller, mand. Øj, mand. Giv mig lige en der. Hvad? Giv mig lige en der. Nej, jeg spiller. Kommer lige her. Et fast. Hvad skal jeg have, så jeg kommer med? Ja. Au. Det var noget, der arbejder længe. Rusmærker. Det er sådan noget, du kan der. Ja, vi har en rusmærker. Bare godt. Det er egentlig, vi har så langt i film alligevel. Hvad er det ring til? Jeg tror, det ligger lige omkring der. Det er Wayne, gammel. De er fucking døde. Shit. Det sker, hvis man ringer for meget. Godt, det er for helvede. Skal jeg slukke? Ja, for helvede.